Jeg filmer lidt. Yes, god tur. Tak. Hello. Hello. And good morning. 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 Guten Morgen. Guten Morgen. Was ist los? Noch nicht viel. Warte, Sonntag. Ja. Ausschlafen. Ausschlafen. Nein, nein. It's only live. It's only live on internet, oh, Facebook. Oh, it's okay. Oh, it's I will. This is for YouTube, my channel. Ah, YouTube. Okay. Yeah, it's not live, so you can relax. Only a couple of thousand will see it later. So. Okay. Deine Blue Ball dort? I'll film over here. Sonntag schläft aus. Ja, auslaufen. I really love the Green Gate. Yeah, very dark. Yeah. Some go a little bit brown and black, but some are very, very green. They're beautiful. Yeah. But yeah, there are some browns in there. Yeah. But you can call them. Hmm? Call. Schoko. Achso, okay. Nå, så kan jeg se, at folk begynder at komme ind. Godmorgen. Godmorgen. Find mig lige lidt. Det er slet ikke træls, når der kommer ind med kamera. Og så bare filmer. Helt op i hovedet på en. Ej, jeg skal nok filme et tilbud. Der er mange tilbud. Det er tilbud på det hele. Ja, der er så. Jamen altså, det er tilbud forhold til vores normale pris. Det er jo perfekt. Er der noget, du gerne vil vise frem? Jamen, ekstra? Ja, alt det, jeg kan solge. Kan bare vise det hele? Det her, det kommer først på næste uge. Nå, næste. Nej, men det er ikke live lige nu. Nå, jeg tror, du var i gang med dit live. Det er klart, du var så god til. Ja, ja, ja. Hele tiden. Det var der i går. Nå. Kommer senere. Kommer senere. Det her, det er bare YouTube. Men der er ikke en eller anden speciel ind, du vil vise frem. Din vildt fangede golden cyklider. Ja, den er super vildt fanget. Ja, det, er super vildt det står i Petwell Viby. Der står VF. Gør du det? en joke-kanal. Det er sådan en intern joke-kanal. Nå, men jeg tænkte bare, at vi kunne vise den til kunderne. Han har haft det i 10 år til at stå. Jeg er den første, der har sagt det. Med VF. Bor, væk. Ej, jeg ved ikke, hvor mange år han er. Er det Longfin? Ja, det må fandme så mange af. Ja, den tjekker jeg lige. Ej, de er da fine. Men de er da ikke lyserøde eller grønne eller noget? Nej, der er ikke der geo der. Nej, nej, okay, der er en geo engineering. Okay. Der er faktisk op til sindssygt mange af. Fedt nok. Jeg tror kun, du kommer ind. Når du er med ham hernede der.
Er det din fødselsdag? Ja, selvfølgelig er det. Vi ikke synge så højt, at de kan høre det. Hold lige hold. Tillykke med fødselsdagen! Tak. Og så plejer jeg lige at lukke herop. Så er der en lille stup der, fordi så kan de ikke komme derned. Ja, det skal jeg. Jesper, det er dig, der er kassemanden. Lille jetfilter. Lille jetfilter, ja. Ja. Mobil HMF-filter. Ja. Er det til rejer? 160 kroner. Ja, fedt. Hvor meget? 160. Det er et super filter. Ja, det er det. Ja. Nå, Numse Bjørn, så er du fødselsdag? Ja, Mr. Penis. Jamen, to kan spille den. Ja, ja, men jeg ved det godt, jeg ved det godt. Det er ren kærlighed. Ja, det er det. Og man kaster med sten, når man selv bor i glas ud, så når man går ud fra, der går en rude. Er han fint? Er det nyt, er det dit, eller er det... Det er mit. Hvorfor har du købt sådan noget? Det er et legebarn, er du ikke også det? Okay. Nej, kører den selv? Ja, ja. Shit. Og sådan rimelig intuitiv. Ja. Så har jeg nogle forskellige modes, jeg kan køre. Det var nok en, der står under. Prøv at se her. Okay, jeg håber, det virker. det er fedt, fordi jeg er ikke særlig god til den. Så. Nå, jamen det. I går, der går ikke for den til at virke. Det her, det er et eller andet med, at den skulle kunne følge noget, tror jeg nok. Nå. Ja, det kan den også. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Nej, der er nogle forskellige ting, hun kan. Full hedder det her. Det er vist noget andet med at... Så for at stabilisere den, så den er mere stille billeder, der går med. Så ryster alt muligt under billedet. Shit. Så selv med alle sammen, så kan man ja. Ja, ja. Skalerose. Ryste syge. Skalerose. Ja. Det er lidt sjovt. Da jeg skulle til Peru der for et par år siden, der var jeg ude og kigge på den der hedder Hero 5. Ja, det er fint. Og den vil jeg gerne have haft. Men det der, det skulle være meget... Dem, du kan da sende Hero på. Nå, det kan man. Ja, yeah, ja. Okay. Jeg har faktisk overvejet at købe Hero. Ja, ja. Har du købt den på eBay eller ja. Amazon? Eller jeg købte den på noget, der hedder EU Global et eller andet. Og det, de gør, det er, at de har nogle hovedsæder nede i Italien. Og jeg siger ikke, der er meget mafia nede i Italien. Nej. Men så sender de det derned, og så køber du det, som om det er toldfrit, for det er jo inden for EU. Men jeg siger ikke, det er toldfrit, og de har en eller anden smart regel. De laver en fælles import. Ja, ja. Men de har også siddet i Hong Kong. Det her er Hong Kong. Ja. Det er sendt fra Hong Kong ja. Til Italien, Tyskland, ja. Et eller andet. Ja. Og så kommer det her også. Ja. I gamle dage, der gjorde lidt det samme, det var bare med DVD'er. Der var et firma i Canada. De købte DVD'er, når de udkom i USA. Ja. Så de blev leveret op med dem. Så samlede de sig selv dem sammen til Belgien. Jeg ved ikke, hvordan de gjorde det der. Kan det lige gå væk? Så sendte de dem sammen til Belgien. Og så kom de derned, og så sendte de dem fra Belgien, fordi så var der også tolvfri, der kom frem. Nå, så okay, så follower den af mig. Altså, prøv at se, så bliver den væk, selvom jeg drejer hånden helt ja. Hernede. Så... Det er lidt meget vildt. Ja, det er lidt sjovt. Det er sådan, at drejer det. Legetøj. Hvordan får jeg den vendt om igen? Og det er træls, det her. Ah, okay. Rigtige mænd læser ikke manualer. Nej, det er, men jeg har... Du er tvunget til at læse dig. Jeg er så glad ved de blå, jeg købte af dig. Ja, og så de røde, ved du hvad? Dem er du ikke så glad for, kan jeg høre. Jo. Nå, det er jo godt. Jeg tror, jeg har 300 af dem, og jeg købte jo kun 30. Ja, det er fedt, ikke? Hold. Men jeg siger ikke, at når man får nogle ordentlige rejer, så går det bare mok. Men det gør det altså. Men de går så i en balje 40 cm høj, med 2 meter lang og 60 cm, ikke også? Jamen, du kommer op på flere tusind på et tidspunkt. Det er helt vildt. Jamen, det er dejligt. Du siger jo bare til, når du skal af med dem igen. Ja. Selv han er mænd i klubben til. Ja. Jeg forventer at få lige så god pris. Ja, det gør du også. Det er godt. Har du nogle skarpe ord, du vil sige til seerne? Hvem ser det? Der er ikke nogen, der ser det lige nu. De ser det senere på min YouTube-channel. Som egentlig hovedsageligt er englænder, der er på. Det er 12 følgere, du har, der ser. Ja. Nej, jeg har faktisk mange. Jeg har faktisk så mange, at jeg må have mit eget navn.
på, når man skriver, du ved, YouTube, skrådstræk, så må jeg skrive mit eget navn nu. Så mange følgere her. Det er lige før, jeg begynder at få løn. Jeg ved ikke, hvad skal vi sige? Jamen, det, til dem, hvad der ikke kan partiesfisken sige? Partiesfisken lige kan sige, har du ikke været på Vejle-messen i år, så er du gået glip af noget. Så næste år? Så næste år, så kommer du bare. Ja. Og her finder du alt i foder og tilbehør til opdrættere. Ja. Foder i store portioner. Ja. Og der er, jeg filmer det lige lidt. Ja, der er 10 kilos poser med flagefoder. Hvorfor vil den følge dig? Ja. Jeg er overhovedet ikke styret den, jeg kan ikke. Nej, hvem var den? 55. Der er en stemme til at holde ud. Ja, der er ret bladret. Godmorgen. Godmorgen. Det er ikke live i dag. Det er bare til YouTube. Det var altid. Det er mine tre følgere. Så har jeg jo 17 år. Vi er helt henne. Din mor, din søster og din søn. Din mor skal have taget. Din kæreste og din to børn. Ja. Ja, men ind over at YouTube-kanaler og dine børns navne, så er også ind og følge. Ja, det giver ekstra følge over. Så er jeg inde og se min egen video. Og bare så se dem på UP. Ja. Kutsi! Og joken er på dem, for jeg har gratis internet. Du skal bare stille computer op, jo. Ja, jeg har sådan 48 computer, og de bruger nærmest ingen strøm. De står bare. De står bare, repeat. Så står der, do you want to watch this ad? Watch this ad. Ad, og sådan noget. Jeg bare... Kører bare. Ja. Nå. Asbjørn. Mm. Hvad er din yndlingsfisk her til messen i år? Hvad er den fedeste, du har set? Den fedeste, jeg har set? Det er nok hernede ved rovfisken måske. De har nogle ret spændende fisk med. Vi satte lige over til rovfisken. Mm. Det var dejligt tæt på. Godt valg. Ja. Altså, jeg skal lov til at starte med at filme, der står der. Og så har vi den plet, den hvide og sorte der, ikke? Jo, men det er jo godt, der ikke er ganske her. Ja, og der ikke ligger en moræneål omkring den også. Det der, det er jo en lille baby. Den bliver jo 2 meter lang, den der. Hvad er det, en haj eller hvad? Nej, det er en malle. Okay. En asiatisk malle fra Indien, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at det er en haj. Og den er jo River Monsters. Er han ude at fange goons? Der er en fanger. I den her størrelse. Hvordan siger du? Sådan her. Så stor. Den der. Så stor bliver de. Og så er der nogle fine sværdrager lige herhen også, jo.